Her er altså igen de lokale kandidat fra Nordals. Der er lavet en skolestruktur, som skal implementeres. Dog synes jeg, at man skulle dele skolerne op i distrikter. Et distrikt, som måske kunne være de gamle kommuner. Det vil sige et skoledistrikt i Gråsten, et skoledistrikt i Sundeved, et skoledistrikt i Broager. Måske skulle der være flere skoledistrikter i Sønderborg. Det kan man jo så op til overvejelse. Og så et skoledistrikt på Sydals, et skoledistrikt i Augustenborg og et skoledistrikt på Nordals. På Nordals har man jo selv fundet ud af at samle skolerne, således at Nordborg Skole og Havnbjerg Skole er lagt sammen. På den måde så får man en noget mere meningsløs sammenlægning, eller om man vil det, lukning af en skole. Fordi det er befolkningen selv, der beslutter sig for, hvordan det skal gøres. Skoler skal ikke drives med for få elever. Det duer ikke. Vi skal have noget ordentlig kvalitet i folkeskolerne. Så derfor så synes jeg, at det man har gjort fra Nordborg Skole og Havnbjerg Skole, det er kanonflot. Det synes jeg, man skulle lære af andre steder og gøre på samme måde. På den måde så får skolebestyrelserne også lidt flere beføjelser. De får nogle beføjelser på at se, hvordan er det i vores område, hvordan er befolkningstallet osv. På den måde så har vi ligesom borgerne med i det hele. Det var mit bud. Jeg siger tak for denne gang. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.